Ja, Det gør de. jeg kan se ham. Du skal bare have tålmodighed, Tulle. Ja, jeg kan se dem. Han ser dig der. Stærkt. Hvis du ikke behøver at kill. Men det er fint. Godt. Jo, tæt. Stærkt. Stærkt, mand. Godt spillet. Direkte i liga til der, mand. Pas på dig selv. Det er nede. Det virker som om det er nede frem, jeg ved det ikke. Gassen bevæger sig bare, så du er klar. Sådan. Og så mere boost. Hvis du kan booste dig selv, så boost dig selv helt op i toppen nu. Det kan du lige så godt gøre dig så få i live, Tulle. At du bare skal bruge alle dine boosters, så du topper den. Og så pas på nu, gassen. Lidt længere der. Pil ned, ja. Har du nok kugler, ellers så skal du ud og have en kugler ved linje. Jeg har en masse. Stærk. Han er stadig i bilen. Aktiv i bilen. Han er ikke kravlet ud. Han er død. Den ene er prone. Den ene er blevet skudt til hans marker. Jeg fik ham. Haha, det var sygt det der. Det var sindssygt lavet.